i gang. Nej, flere. Der er flere steder i gang, ikke? Ham der fik lige klar fra start. 3 gange 2 minutter, ikke? Første omgang. Ja, kom først, Chris. Sådan der, ja. Godt. For det dybe er derinde, Chris. Det dybe er her. Chris, du er dybt med din lange venstre der. Dybt med din venstre, Chris. Bliv der. Sådan ja. Godt. 1 minut, Chris. Tilbage. Ikke vende, lad frem og møde ham. Ja, godt. Kom igen. Halv minut, Chris. Kom så. Det er godt. Kom nu, Chris. Flere stød. Ja, sådan der. Godt. Ja. Chris derovre. Chris, 10 sekunder tilbage. Ja, frem mig med ham, Chris. Lige på træf ham her. Kom først. Frem mig med ham, Chris. Frem mig med ham. Sådan, ja. Ja, afsted med venstre. Prøv det her, når du er derinde, så er ikke bare står og står efter hovedet. Venstre, den er helt åben, for det er styret den dybt, ikke? Og når du går herud, lang dyb venstre, ikke? Lang dyb venstre. Når du går her på højre, ned med venstre, og så bliver det plads i hovedet, så op med højre og venstre bag efter igen, ikke? Det er med den lange venstre der. Har du fået lidt vand? Prøv at se her, når du går her. Kør man ind der. Ned med den der, ikke? Kom så, Chris. Kom så. Ikke? Ikke. Du kan nemt være med her. Kom så, Chris. Kom først, ikke? Og så støde ordentligt i bunden med støden, ikke? Ret armen helt ud. Kom så, Chris. Anden omgang. Kom nu. Chris. Han er 5-2 i Chris. Ja, få din venstre med, Chris. Få din venstre. Kom nu med den venstre, Chris. Sådan ja, igen. Ja, ja. Sådan ja, igen, Chris. Få det dybe med derinde. Et minut, Chris. Kom igen, han er ved at træt. Skal lige have et par dyb nu. Dyb! Ja, sådan der. Kom så, Chris.
Ja, efter ham og få det dybe med, Chris. Ikke vent på ham. Kom med først. Kom nu, Chris. Kom nu, man lige venstre, Chris. Kom igen, Chris. 20 sekunder tilbage, Chris. Sådan, ja. Det er godt. Igen. Ja, igen. Kom nu, Chris. Fortsæt. Fortsæt. Sådan, ja. Det er godt. Kom nu. Det er godt, Chris. 10 sekunder tilbage. Kom nu. Han er mere træt, end du er, selvom du er træt, ikke? Der mangler 2 minutter nu, ikke? Hvis du vinder de sidste 2 minutter, så vinder du kampen. Så du skal ikke tage de sidste 2 minutter, vel? Kom med vand, den venstre, Chris. Kom så op. Prøv at se her. Få en ordentlig bund i den venstre, ikke? Prøv dybt og højt. Ja, men du kan komme. Det er fedt, du skal komme først. Du ikke få nogen her at tage sammen. Giver du en hel arm nu. 2 minutter er der kun tilbage. Hvis du vinder de 2 minutter, så vinder du. Kom nu. Nu kører vi her i sidste omgang, ikke? Lige stød, ikke noget unødvendigt der. Her op med hænderne, og så ordentligt bund i støden, ikke? Prøv dybt og højt. Hvis du rammer ham lige et par gange med en lang venstre dybt, så skal du bare se. Kom der, Chris, sidste omgang. Han er 4-4 i anden omgang. Ja, kom igen, Chris. Kom nu, Chris. Bliv midten, Chris. Bliv midten. Bliv midten. Sådan der. Kom igen, Chris. Få din lange venstre med. Der er jeg. Kom nu, Chris. Fortsæt. Fortsæt. Lang. Igen, Chris. Det er godt. Kom nu. Han er træt, men kom nu. Fortsæt, Chris. Kom så. Igen. Kom igen, Chris. Bare bliv siddende. Jeg vil hellere komme og kamle den herovre. Kom først, Chris. Kom igen. Ja, igen. Efter ham. Efter ham. Der er jeg. Kom så, Chris. Sådan, ja. Godt. Igen. Kom så, Chris. Det sidste minut. Kom nu, Chris. Han er træt, Chris. Kom nu. Kom nu, ja. Ja, ja. Godt. Kom nu, Chris. Chris. Kom så. Kom så, Chris. Han er træt. Chris, halv minut. Kom så. Kom nu, Chris. Lige venstre bag nu. Kom så bag venstre, Chris. Kom nu, Chris. Ikke vente. Frem og støt din venstre. Der er jeg. Kom igen. Kom nu. Kom nu, Chris. Hvis han lige fik en ordentlig dyb, så giver han i gulvet. Kom nu, de sidste 10 sekunder, Chris! Ja! Kom nu! Ja, det er godt! Nej, det gør jeg. Bare bestående. Prøv at se, hvor træt han var til sidst. Bare fordi du rammer ham. Du rammer ham hårdt her til sidst. Dybt, så går han i gulvet. Op og stå. Ah.
Det er her under. Her. Det er bare tempelspytterne til. Den må du vinde. Ellers så tager jeg den. Nej, jeg er sikker på, at han vinder 5-0. Ellers så. Nej, men jeg tror, han vinder 5-0. Altså, det er min mening. Damerne har noteret. Forskerne vil se i rejsen. Smitte for løbet har resultatet af denne lokale opgør mellem de to andre boksere. Med dommerstemmerne 3-2. Vinder. Rundt hjørne, Chris Røgsel. Hej, Chris.